Astrid, siger du lige hej? Hallo! Er jeg ankommet til København. Jeg har lige faktisk lige været inde ved et PR-bureau i Connect Commemation, og vi er faktisk også ved et nyt bureau, som hedder Milprash. Astrid og jeg. Og der er Karina fra Milprash. Vil du lige sige hej, Karina? Hej. Hej. Det er Karina, som arbejder ved Mødepres. Mm-hmm. Og Astrid med. Jeg tager lige med jer ind lige om lidt, guys. Eller hvad nu det hedder, fordi hun lige oprettet sin YouTube-kanal, YouTube Second Channel, hvor hun vlogger, og hun står her i køen. Filmer du? Ja, jeg skal holde filmen op der. Ved du hvad, jeg godt kunne tænke mig, Astrid? Sådan en flue, altså sådan en fluer, der fluer op. Nå ja, sådan en drone. Ja. Ja, det gad jeg også godt. Nå, hey folkens, nu har vi lige været hos Jørgen P.R., og nu skal vi til Estelotta Event, så vi skal op på Elm Rooftop, så vi kan have og hey. Jeg er sammen med ham så nu. Så er vi kommet til Estelotta Event. Så står vi i gader. Estelotta Event, det er, jeg ved faktisk ikke, hvad det hedder det her sted, men det er i hvert fald op på toppen af Ilum, og det er for de nye foundations, vi skal se i dag, og yes. Og det er Gitte og Melanie. Hej hej. Og hvad hedder du? Og det er Karoline. Og det er vi lige nu ude og kigge på lige nu, og yes. Jeg tror, vi skal spise her. Hvad hedder det her sted, Astrid? Det hedder, var det ikke dig? Abrallo? Abrallo? Ja. Jeg tror, det var det. Jeg kender det ikke. Er der lys på mig? Prøv at vente. Det eneste, som rent faktisk er i Estelotta. Jeg tror, det er ordet. Yes. Der er kommet forbi, ciao, ciao. Det er Nordic Cirque Beauty Spread. Sig lige hej til dem alle sammen. Hej alle sammen. Hvordan har du det? Jeg har det virkelig. Hej, vel. Super godt, jeg er travlt. Det var dejligt at lide på Cirque. Jeg arbejder som PR-assistent sammen med Gitte, som så er Nordic PR-manager for Estelotta. Og ja, vil du egentlig fortælle lidt? Det vil jeg være. Altså, årsagen til, at vi, at vi er her, det er jo fordi, vi lancerer en ny foundation. Det er 75 år gammel faktisk, men det er et af de mærker i verden, som har formået at hele tiden at holde sig på toppen. Vi har en foundation, der hedder er i næste station Holstebro.
Jeg er kommet hjem til Holstebro nu, guys, og jeg er rigtig, rigtig træt, og Astrid og jeg, altså, I kan lige se hendes vlog, som jeg linker under beskrivelsen, hvor vi sådan ser farvel til hinanden og sådan noget, og det var rigtig, rigtig hyggeligt, og hold nu op, jeg snakker lige i telefon med en veninde. Men ja, det har været en pisse lang dag, og jeg er pisse træt. Og guys, prøv at se, jeg har fået så meget make-up på min tror. Jeg føler mig, som om jeg går i 7. klasse igen. Det har været mega, mega fedt, og ja, jeg er bare træt nu. Mange lækre goodie bag med, og jeg lover dig også for PR-brød, meldpres, meldpres. Men guys, jeg opdaterer lige hurtigt, når jeg kommer hjem, og jeg ser, at jeg kommer hjem.